Nu har vi kørt det forretten. Vi skal se at anrette vores hovedret. Det første du skal gøre, det er at finde alle ingredienserne frem. I skal have lidt helstegt oksemørbrad, som er blevet sous vide tilberedt. Så skal I have lidt kartoffelgratinger med gruyère-ost. Så er der en tilsmagt okseglæs med portvin. Lidt scorzonérødder med honning og hasselnødder. En salatblanding. Og så en vinaigrette til at binde salatblandingen sammen med blomsterhonning og modnet balsamico. Det første du skal gøre, det er selvfølgelig at pakke både dine kartoffelgratinger og din oksemørbrad ud af emballage. Og så kan det komme i ovnen. Nu er alle vores elementer opvarmet. Vores scorzonérødder de er tilberedt på panden. Vores kartoffelgratin med gruyère og vores oksemørbrad har været i ovnen. Saucen har også været i en gryde og også opvarmet, og nu er vi simpelthen klar. Først vi starter med, det er at tage vores scorzonérødder og lægge ligesom sådan en træstammer. Efter vi har placeret vores scorzonérødder, så tager vi vores kartoffelgratin med gruyère her på siden. Perfekt. Og nu skal vi have skåret vores kød ud. Måden vi gør det på, det er at vi selvfølgelig skærer mod fiberne. Det står også i anretningsvejledningen. Så jeg skærer simpelthen nogle lidt større stykker. Jeg tager lige den væk. Sådan her. Kødet anretter vi oven på vores scorzonérødder. 3 store stykker til hver. Så skal vi have lidt af vores salatblanding på. Det er vigtigt, at vi lige får rystet vores vinaigrette inden. Den åbner vi. Hælder ned i posen med salaten. Sådan der. Så lige blander rundt en gaffel, pincet. Nu er det nemmest. Og placerer lidt salat her på siden. Den resterende salat kan man med fordel lige komme ind i en sideskål, så man også kan dele lidt ekstra ind ved bordet. Nu kommer til, der skal sauce på. Vi har den her okseglæs tilsmagt med portvin her på siden. Og til sidst, så tager vi rundt om lidt for en høj dag. Husk, lige salt kødet. Så er det serveret. Velbekomme.